Hallo? Hallo, far. Det er Orla. Vi er kommet godt herover. Har dejligt. Det var vel nok godt, du anbefalede Hotel Vest til os. Har hyggeligt. Og familien har det godt? Ja, tak. Udmærket. Både Lille Per og søs og tvillingerne. Men vi har ikke set noget til onkel Anders endnu. Jamen, det er godt, Orla. Og du mener altså ikke, det er noget alvorligt med onkel Anders? Nej, det tror jeg ikke, far. Jeg tror bestemt, han bliver rask til fødselsdagsfesten i morgen. Farvel, far.